Kører vi? Okay. Ja. Klokken er... Ja, det er Alkonyt. Del 3. Klokken er 10 minutter i 7. Det er godt nok tidligt. det var så her, Smiley, han væltede med en tøs på ryggen. Det var sidste uge. Faktisk lige der, hvor det står. Og prøver. Det er fordi, jeg er stolt af det. Men fordi jeg er fuld, så kan jeg godt grine af det. Lige da jeg får den op på ryggen. Så kunne jeg godt mærke mine ben, min knæ. Nu går det. Nu går man nære. Nære? Ja, okay. Ja, det er nære-nyt. Jeg mangler nogle dreadlocks. Okay. Jeg har haft dreadlocks. Nu trækker jeg whisky. Skal vi stoppe? Zero body over power. Jeg trækker Jack D. uden is. Directly from the bottle. Se Box mig. of chocolate. Se mig. Se mig. Nej. Shocks of bucklet. Shocks of bucklet. Shocks of bucklet.